Hvad fuck er en far? Du er ikke min far. Jeg er så bange for, at jeg bliver ligesom min far. Og hvorfor er du min far? Jeg kigger på dig, og du kigger på mig. Du smiler, og jeg smiler. Jeg er da glad. Jeg føler mig glad. Sådan havde jeg det det meste af tiden, men kun det meste. Hvorfor er du egentlig min far? Du var rar og kærlig, og du krammede mig tæt ind til dig. Jeg så dig kun hver anden weekend, hvis du altså faktisk kom. Jeg var lille og skrøbelig, og du var stor og stærk. Du var den voksne, der skulle vise vejen, men du viste ikke den lige vej. Du viste din vej, for det var jo den eneste rigtige. Du havde ret. Du havde altid ret. Hvordan er du blevet far? Og hvorfor er du lige min far? Kæft, din mor en smatso. Hvis jeg nogensinde hører dig kalde din var far, så banker jeg ham. Du kunne også bo hos mig. For mig må du det hele. Det er kun din mor, der sætter begrænsninger. Det vil være så fedt, hvis du boede her. Hvordan fanden siger du det til dit barn? Jeg helt ærlig, så ved vi begge to godt, at du kun vil have mig boende hos dig, for du vil tage mig fra min mor. Det er jo helt sygt. En far er den person, der har været med til at skabe dig. Derfor er det en biologisk sammenhæng. Og det er kun din far, hvis han er biologisk forbundet til dig. Din far er en, der hjælper dig og støtter dig. Han skaber trygge rammer for dig. Han er nærværende og lyttende, og han elsker dig højere end noget andet, din far har skabt dig. Og han vil blive ved med at forme dig, indtil han en dag dør. Kæmpe omgang, bullshit mand! For jeg kigger på dig, men jeg ser ikke en far, jeg ser ikke en tryg person, jeg ser en svigter, jeg ser en person, der ikke holder, hvad de lover, jeg ser en person, der manipulerer, en person, der giver mig skyld, en person, der snakker så fucking grimt om alt, jeg elsker og alle dem, jeg holder nær, en person, der ikke kan holde en grænse, en person, der ser sig selv den bedste. Jeg ser en kæmpe stor fed løgner, og hvorfor fuck er du min far? Og hvad fuck er det for noget piss med, at familie er bygget på biologiske relationer? Det er da den største løgn. Jeg kalder ikke min far for far. Han er slet ikke en del af mit liv længere. Det har han ikke gjort sig fortjent til. For mig er titlen som far noget, man gør sig fortjent til. At det er den, der elsker dig, kommer, når du kalder, hjælper dig med at lære at læse, lærer dig at spille fodbold, cykle, danse, løbe, tegne, lærer dig alle de vigtige ting i livet, som du bare skal vide. Den, der passer og plejer dig, når du er syg den, der kommer til dine kampe eller opvisninger, den, der klapper højst af alle, den, der kommer til din skolehjemsamtale, den, der vil beskytte dig med alt, han har i sig, en, der viser dig, at du er det allervigtigste for ham, og at du er elsket. Det har min papfar, nej, min far sagt med gjort sig fortjent til. Han har måske ikke skabt mig fra bunden, men han har skabt mig, siden jeg var fem år gammel. Han har gjort sig fortjent, og han er min far.